Jo, hvad så guys, men inden videoen starter, så husk at sige, at den er betalt og præsenteret af Sundhedsstyrelsen. Husk at drikke vand. Men ja, det vi skal til i dag, det er en reaktionsvideo. Ja, jeg har heller ikke regnet med, at jeg skulle sige det. I hvert fald, så har Sundhedsstyrelsen lavet en kampagnevideo for noget tid siden, og den har I nok set, det er de der, hvor de sådan står og leger sig, når de ryger og sådan noget der. Det skal vi se på i dag. Shit, du føler, jeg mig bare herre voksen, når jeg ryger. Lad egentlig mærke til, hvordan jeg holdt cigaretten. Jeg havde mig sindssygt meget derhjemme. Jeg gad godt, I kiggede på mig lige nu. De er så dumme, de her videoer her. De er så dumme, men det er også bare et eller andet sted. Altså, er det ikke rigtigt et eller andet sted? Jeg prøver at se ud, som om jeg har oplevet noget hårdt. Derfor virker lidt mystisk. Og nu skrædder min smøg som en hård syge. Det gør han ikke, guys. Hold kæft, mand. Hvor er han syg? Det der, det er jo next level, det der. Ved hvad, guys? Jeg vil sige, hvis man lige skulle nævne noget, der er sejende at ryge, så er det altså bygget på scroll reel i Fortnite. Du er så sej. Og jeg ryger kun, fordi du gør det. Er det ikke rigtigt, mand? Jeg ryger kun, fordi du gør det, mand. Der er ikke noget sejt ved det, altså. Så hellere, ved du hvad? Drik noget vand. Det er varmt. Stay hydrated. Nå. Skal vi ikke gå ind igen? Jo. Jeg bliver lige stående og tager en smøg mere frem. Så ser det ud, som om jeg er mega afhængig. Og det er bare sådan, altså, er det ikke et eller andet sted pinligt at være afhængig? Det er sådan lidt, det er jo ikke sejt at være afhængig, altså, af noget som helst overhovedet, altså. Hej. Skal vi tage en smøg? Jeg brækker mig nok. Samme her. Jamen, hvorfor fanden så gør det? Altså, hvis man på forhånd ved godt, at det her, det holder ikke. Det er ligesom, altså, der er også noget alkohol, jeg ved godt, at jeg ikke skal drikke. Det ved jeg godt. Så det lader jeg være med. Og hvis jeg gør det, så brækker jeg mig, og det ved jeg godt, og så føler jeg mig så dum efter. Hvorfor fanden gør man det, når man godt ved, at man brækker sig? Boy. Det er et oprør mod mine forældre. Nå, vildt nok. Er det ikke rigtigt? Jeg tror lige, at der er nogen, der bare gør det, fordi de sådan ikke gør, hvad deres forældre siger. Fordi deres forældre, de siger, du skal ikke ryge. Dine forældre siger, du skal kun tage én genstand. Man tager to. Altså, det er så let. Jeg tror også ikke, ens forældre, de siger det, fordi at de sådan hader en. Altså, min mor, hun har sagt til mig hele mit liv, at jeg ikke skulle ryge. Og det har jeg egentlig bare taget til mig, fordi det var da klogt sagt, mand. Det er da klogt sagt, altså, fordi så slipper jeg for at bruge penge på det. Så slipper jeg for at være afhængig af det. Så slipper jeg for at lugte lort hele tiden. Og det ene og det andet. Hvorfor egentlig ryge? Jeg vil altså lige tjekke kommentarer på nogle af de her videoer, fordi de faktisk griner nok. Jeg tror ikke, disse reklamer hjælper. Hvis folk er dumme nok til at ryge, så opfanger de sikkert ikke så kast, men der er brugt. Er det ikke rigtigt, mand? Er det ikke rigtigt? Savage. Nå, hvad siger vi? Meget godt lavet. Jeg kan godt lide stil med afsalderen, der skiller sig ud fra de andre. Sender et godt budskab, der unge nu om dagen helst ikke vil opføre sig eller fremstå som kikset. Men altså, der er ikke noget kikset i eller vær. Altså, det er mere kikset, og så begynder at få gruppepres et eller andet sted, vil jeg da sige. Så heller bare lade vær, altså, fordi det er sådan lidt, altså. Man tænker nok i situationen, siger nej til den her små her, så er ikke cool. Men ved du hvad? Skal være ærlig. Men siger nej, og så er de sådan, nå okay, det er også fint nok. Du ryger ikke, eller hvad? Nej, det gør jeg ikke. Okay, det er fint nok. Og så står de og ryger videre. Det er legit. Man er måske bange for, at der sker alt muligt, at de tror, man er mærkelig, eller det eller andet. Nej, det gør de ikke. De tænker bare, nå okay, det er fint, du ikke ryger. Altså, jeg vil faktisk ønske, at det var jeg jo lige så klog som dig, jeg ligesom ikke startede, fordi der er i hvert fald hørt fra mange af mine kammerater, at de vil ønske, at de har gjort det samme, fordi alle fortryder det. Det kan godt være, at man tror, der er noget hyggeligt ved det, men det er ikke det værd. Det er ikke det hyggen værd, fordi det er hyggen i det moment der, men det er ikke, altså det er ikke, fordi du ikke kan være en del af det. Altså, jeg er da også stået ude ved folk, der ligesom har røget og sådan noget shit der, men det er da ikke, fordi at jeg ikke kunne være en del af det, som de ligesom lavede, altså at de røg. Altså, jeg kunne sagtens være der og snakke med dem, det ene eller andet, og stå ligesom og snakke. Du behøver ikke at have en smøg i munden for at snakke, og du behøver heller ikke have mad i munden for at snakke. For det meste, så behøver man faktisk ikke have noget i munden, hvis du skal kommunikere med folk. Det er faktisk en rigtig dum idé. Selfaware eller frygtelig manuskript, det er umuligt at regne ud. Jeg har da sådan lidt, nogle af de kommentarer, det er nogen, der er sådan lidt salt på, at de ligesom overdriver sådan det der med at ryge så meget, men egentlig også der er sådan nogle kommentarer, de er også bare sådan, fuck ja, det der, det er rigtigt, det der. Men den er faktisk rigtig nok, fordi der er en her, der ligesom bare prøver på at være i fællesskabet, vil ligesom også sige, at han selv ryger. Men et eller andet sted, guys, det er sgu sej at lade være. Jeg har mere respekt for folk, der ligesom lader være. Hvis der er nogen, der kommer over og siger til mig, eller der er folk, der tit spørger mig, ryger du? Fordi når jeg står til fester, jeg står udenfor, og de ligesom, de tilbyder en smøg. Så jeg spørger de, ryger du? Og så, eller de står bare sådan og lagt ham frem nærmest og bare siger sådan her, og så er jeg sådan lidt.
Altså, jeg ryger ikke, og så er de jo sådan, åh, ryger du ikke? Ej, bare ikke et enkelt sug eller sådan noget. Ej, jeg har aldrig røget, så det gider. Og så er de sådan, aldrig røget, mand! Nej, det er sådan, er det unormalt ikke at røget nogensinde og sådan noget der? Og det er det åbenbart, og det er det, jeg ikke forstår. Hvordan kan det være, at man ikke i 2018 ikke ved, at det er dumt at ryge? Og det kan godt være, man ved det, men der er så også konsekvenser ved det. Det er ikke kun lungekræft, det ene og det andet. Det, altså der er også afhængighed, der er altså også, at du bruger mange penge på det. Altså, det er dumt at ryge. Hvorfor egentlig gør det? Hvorfor? Jeg ved det ikke. Jeg ved sgu ikke, hvorfor folk ryger. Hvis jeg skulle give et bud på det, så er det nok fordi, de er bange for at være ude for fællesskabet, eller føles udenfor, eller være underlig. Men så et eller andet sted. Fuck it. Hvad der galt lige er underlig, mand? Jeg går sgu også i farverigt tøj, mand. Der er sgu ikke nogen drenge, der går andet end sort og hvidt næsten, altså. Whatever, hvad jeg selv. Stå ved, hvem jeg er. Hvis I ikke har lyst til at ryge, så lad være. Det er dumt. Altså, næste gang I er til en fest, og der er nogen tilbyder en smøg, så spørger jeg selv, hvorfor skulle jeg tage imod en smøg? Eventuelt også spørger personen selv, hvorfor ryger du? Fordi, og de kommer på det meste med svar. Jeg var sådan dum at prøve det. Altså, det er sgu ikke fedt. Lad være. Det vil jeg skulle sige. Altså, bare lad være. Det er dumt. Så i hvert fald, jeg siger tak for lige så med den video. Jeg håber, I forstod budskabet med den. Og så håber jeg, at I siger nu, jeg ved selvfølgelig ikke, hvad alder I er. Men hvis I er i den alder, hvor I får tilbudt en smøg, sig nej. Spørg jer selv, hvorfor fanden skulle jeg tage den her? Spørg folk, hvorfor tilbyder du den her? Fordi jeg vil sige, det er lidt dumt at, sådan, at tilbyde en ikke-ryger en smøg. Det kan godt være, det er sjovt for dem. Men det er sådan lidt douchebag gjort. Fordi hvis man godt ved, at folk de godt vil ind i fællesskabet, så tilbyder dem en smøg, og de så kan blive afhængige af det. Det synes jeg godt nok, det er rimelig dårlig stil. Så hvis der er nogen af jer, der ryger, ingen problem med det. Men lad lige være med at tilbyde folk. Det er ikke god stil. Det vil jeg sgu ikke sige der. Men i hvert fald, jeg vil gerne sige tak til Sundhedsstyrelsen for at sponsorere den her video her. Det er nice. Jeg vil drikke resten af min slurp her. Og så vil jeg egentlig bare forholde mig tobaksfri og sund og hydreret og alt det der. Så vi ses i min næste vits.